onsdag. Onsdag. Og det er Bent, vores forstander. Og det er onsdag, og vi skal spille i Østersnede i dag, og vi er lige stået op. Og vi sidder og spiser morgenmad. Vi sidder og spiser morgenmad. Nu er vi på vej over til skolen, som ligger der. Fordi det er derovre, vi skal spille, og vi har sovet herinde i nat. Ja. Så yeah! Er det nogen, der ser bombe? Bombe! Bombe! Okay, så nu er vi færdige i Østersnede. Jeg har ikke taget et med makeup af. Og i morgen skal vi videre til Aarhus. Yeah. Yay! Og jeg failede mega meget i dag, så jeg håber, jeg gør det perfekt fra nu af.